Boys, jeg kan lige så godt være ærlig. Jeg har spillet et par drafts indtil videre i FIFA 20. Begge to har været på YouTube, og det er sgu ikke gået så godt. Og ved I hvad? Det er jeg fandme ved at være træt af. Jeg har altså derfor besluttet mig for at sælge hele mit Ultimate Team hold for at få coins til at kunne bygge drafts med. Mit trofaste hold gennem hele sidste Weekend League, Det gik ikke særlig godt. Det er altså blevet tid til at sige farvel til det, fordi jeg skal ind og have bygget mig et draft. 15.000 coins bruger vi på det her. Lad os bare komme direkte i gang. Det er nogle okay formationer, vi kan vælge her. Jeg tror, jeg går med den her 4-2-3 en bred. Rimelig fornuftig formation. Jeg tror, at det er den, der kan få os længst her. Lad os starte ud med at få valgt en kaptajn her. Oh my god. No fucking way. Vi får lov til at vælge Pelle som den første spiller. What the hell? Oh my god. Okay. Jeg tror ikke, der kan være nogen som helst tvivl om, hvem vi vælger her. My man Pelé, get in my team. What the hell? En start, vi kommer ud med alligevel. Jeg var sådan lidt... Altså, jeg ved ikke, hvad jeg forestiller mig rigtigt, men... jeg har i hvert fald ikke forestillet mig, at vi skulle have en Pelé ind på holdet. What the... Fair enough, man. Okay, næste spiller... ham er du... Okay, altså, der røg vi så lidt ned i kvalitet igen allerede på den næste spiller. Det er okay, vi skal have den næste spiller ind her. Come on, let's go. Vi får en, okay, enten Gaillet eller en Didi. Jeg tror, det bliver en Didi. Faktisk et rimelig godt akkord, den har her. Måske kan vi køre noget Premier League. Det vil ikke være så dumt igen i hvert fald. Og vi får en Nicolas Pepe. Perfekt, han passer jo igen perfekt ind, hvis vi kører Premier League. Lad os nu se, hvad der sker op foran. Holy shit. Okay, enten Mbappé eller Griezmann. Valget falder sgu nok på Mbappé, hvis jeg skal være helt ærlig. Sindssygt kort, han har. Griezmanns kort er også godt, men altså Mbappé. Ja, der kan man altså heller ikke gå galt i byen med ham, skal det lige sige. Hvis vi så kunne få noget fransk måske herover på venstre siden, det kunne ikke være så dumt igen. Because ikke få det. Okay, vi tager stadigvæk en Bernard. Stadig decent, stadig fint, stadig Premier League oven i købet. Han er brasiliansk, så han linker op med Pelé. Det er jo perfekt. Venstre bakken her, let's go. Det ser ikke for godt ud. Okay, og det er det så alligevel. En Robertson. Vi kører Robertson, venstre back, perfekt. Igen, den der Dumbia irriterer mig lidt nu, vi har ham på CDM, men ham skal vi nok skille os af med. Fan dig, kære. Hvad sker der? Let's fucking go. Holy shit. Okay, jeg kan mærke, det bliver et lunhold, det her. Og jeg kan også mærke, at på grund af, at det bliver et godt hold, så ryger vi nok ud i første runde. Anyways, vi skal have flere spillere her. Jeg tror, valget falder på en long lay her. Barcelona er faktisk et sindssygt kort. Han koster også overraskende mange coins, faktisk, hvis man skulle have ham på sit ultimate teamhold. Måske kan vi få ham linket ind på den ene eller den anden måde. Det ser vi på i hvert fald her. Enten vi kan tage en Serge Aurier, eller vi kan tage en Adama Traoré. Jeg ved godt, at Traorés forsvarsstats er fucking elendig. Men jeg har prøvet at spille mod ham før, og den mand, han er bare et beast. Han er lynende hurtig, og han er også rigtig, rigtig stærk. Jeg tror, altså, at det er ham, vi går med. Næste spiller her, målmanden, og det... okay. Oblak, måske? Eller, der er en NATO selvfølgelig, men... er det virkelig worth? Hvad fanden gør vi her? Hvad gør vi her? Den er godt nok svær, synes jeg. Jeg tror, vi går med en NATO. Jeg tror, vi går med Netto, selvom det piner mig lidt at skulle gøre det. Forhåbentlig kan vi få noget helt andet her, hvis vi får en Van der Sar. Det er faktisk fint, fordi han linker op til både Van Dijk og til Longley. Så det gør vi faktisk der, og han er jo også en lille smule bedre end Netto. Og han er jo, han giver jo også Van Dijk fuld kemi, fordi at de har, vi kan se her, de får grønling, fordi de bliver fra Holland. Perfekt, skide godt. Okay, så skal vi have en Hector Bellerin. Okay. Det tror jeg, vi går med, fordi han er trods alt lidt bedre end Trauga. Lad os bare være ærlige her. Næste spiller her, jeg kunne rigtig godt tænke mig en centerback fra Premier League, og det får vi faktisk muligheden for her. Vi får, Kyle Walker også. Kunne også være godt. Jeg tror, vi tager en Fatong. Det er nok det mest sikre, fordi så kan vi i hvert fald komme langt væk med Longley her. Og så er det faktisk bare en Dumbia, vi skal have skiftet ud, mindst i hvert fald. Lidt synd stadigvæk, at Mbappé ikke rigtig får nogle links op foran. Vi får en Pogba her. Hvad sker der for det her hold her? Holy shit. Okay, let's go. Deschamps, sindssygt kort, men det bliver sgu svært at passe ind. Vi kunne sikkert godt køre med Longley, kan man sige, men det tror jeg sgu ikke vil gå. Jeg tror, vi går med en Pogba her. Så kan vi altså få Dumbia væk. Og det der hold der, det ser nydeligt ud indtil videre. Det kan stadig blive meget bedre. Vi er langt fra færdige endnu. Hopper altså ind til den næste spiller her. Det er jo så trash. To spillere nu her på i hvert fald udskifterne, og så skal vi videre til reserverne her. Og vi får en... Oh my god. Okay. Så vi har Martial, vi har Salah, Mahrez, Sterling. Alle sammen rigtig gode kort. Jeg tror, skulle vi gå med en...
Jeg tror det er det Mohamed Salah, vi går med. Det skal det næsten være. Det skal næsten være Mohamed Salah i stedet for Nicolas Pepe ude på højre kanten. Det må næsten være det, vi gør. Igen, det er faktisk utroligt ærgerligt, at vi skal sidde og vælge mellem både de to spillere der. Sådan er det. Næste spiller her, ja, der er ikke så meget der. Vi går bare med en Chelsea-chef. Man kunne for eksempel eventuelt, når man gik i gang med kampen, skifte Pepe ind i stedet for Bernard. Okay, Bernard er så faktisk bedre i alt, bortset fra pace. Glem det. Okay, vi skal have nogle flere spillere her. Vi er næsten ved at være der i hvert fald. Det eneste, vi sådan rigtigt mangler, det vil faktisk være bare en sindssyg angriber fra Premier League, så vi i hvert fald får fuld kemi på alle vores spillere. Det ser vi på Ryan Giggs eller en Zanetti. Jeg tror faktisk, Zanetti kunne være god her. Bedre end Robertson i hvert fald, selvom Robertson i forvejen er rigtig god, men så har vi altså alligevel også lige tre icons på holdet her. Altså, hvad sker der? Okay, fire spillere nu, vi skal vælge, det ser bare bedre og bedre ud, det hold her. Vi får en Messi. Han er så god i det her spil her. Det er ulækkert, hvor god han er. Spørgsmålet er, om det ikke også burde være ham, vi går med. Der er selvfølgelig sådan Sadio Mane. Men jeg tror faktisk hellere, så vil jeg sgu egentlig hellere tage Messi, og så skifte ham ind i starten af kampen, i stedet for Bernard. Næste spiller her, vi har tre spillere nu, vi skal vælge, og det bliver, ja, der er sgu ikke så meget specielt at komme efter her, vi tager bare den højst rated, to spillere tilbage nu, igen, det kunne godt være, at vi lige kunne få krydret holdet lidt med en sidste spiller, det får vi i hvert fald ikke lov til her, vi tager bare Rota ind, og sidste spiller, vi skal have valgt her, det bliver altså noget fucking elendigt. Tag bare Kalinic for ratings skyld, og vi kan se her. Det her hold her, det er eddermame ikke for sjov, mand. Jeg ved næsten ikke engang, hvordan jeg skal stille op med det, altså, fordi det er faktisk sådan, det er en 4-2-3-1 nu, fordi Pelé ville jeg gerne have haft op foran et eller andet sted, men der har vi også bare Mbappé. Altså, jeg kan jo sige, der er alt for mange gode muligheder her, hvad fuck, mand. Altså, jeg forestiller mig, det er sådan her, vi stiller op. Jeg har lige byttet rundt på udskifter, og altså lige sat det sådan, I ved, de bedste spillere på bænken. Vi får sådan en 188 rated draft. Faktisk sindssygt i forhold til, at det lige er i starten af FIFA her. Og det her hold, det kan du fandme heller ikke galt i byen med. Eddermame med et godt hold, vi har fået os bygget her. Og jeg er bare så klar til, at vi røver ud i første runde af draft med det hold her. Det værste er, at jeg joker engang, når jeg siger det sådan der. Altså, det er faktisk meget trist. Det, jeg forestiller mig godt, det er, når vi kommer ind i kampen, så i hvert fald 100% ligegyldigt hvad, skifter vi Messi ind i stedet for Bernard. Og hvad vi så gør derefter? Eddermame med et godt spørgsmål, fordi igen, Pelé, Mbappé, altså, der er så mange gode valgmuligheder. Vi har sådan en Pepe på bænken, hvis det endelig er. Det ser vi på. Oh my god. Og det første hold, vi møder, det er bare et lige så insane hold. Og det her, det er lækkert spillet. Ja tak, Mbappé kommer igennem her. Spørgsmålet er, om vi bare skal prøve den low driven. Det gør vi også her. Giver altså på det her. Jeg er lidt bange for, om min modstander kan finde ud af. Jeg kunne se, at han kunne finde ud af at rykke på sin målmand der. Der er faktisk virkelig dårligt til at afslutte. Men Mbappé, altså, man tager ikke fejl af ham. Når han er imod målmand, så smækker han altså bare ind. Stærkt det der, Ndidi. Vanvittigt godt lavet. Spiller Mbappé på det helt rigtige tidspunkt. Trækker ind i banen her Mbappé og gør det til 2-0. Let's go. Jeg er sikker på, at min modstander, han tror, jeg vil afslutte kort hjørne. Første gang low driven. Sætter den altså bare ind i stedet for de lange hjørne. Og hvad sker der her, modstander? Jeg havde lidt håbet på, at han ville rage quit. Det gør han så ikke. Stærkt det der, Mbappé. Kommer lækkert udenom her. Spiller en Pelé dybt den. Jeg trykkede forkert der. Hvad laver jeg? Og det skulle være en skudfinde det der, for fuck's sake. Det er lige meget, vi kører bare på igen her, Mbappé. Laver en lille dragback der, og gør det til 3-0. Altså, det her, det er jo ulækkert godt. Det er jo ulækkert godt. Altså, jeg sidder og spiller fucking Foot Champions med sådan Marlin og Depay op foran. Og det er bare sådan, det er sådan okay, ikke? Men det er ikke helt ligesom at have Mbappé og Pelé op foran. Bare lige, hvis I var i tvivl. Der satser vi alt for højt op der. Ja, det er skidt. Rigtig, rigtig skidt. Så skal jeg med til 3-1. Jeg ved ikke, hvad jeg laver der. Jeg bliver alt for ivrig efter at få fat i bolden igen. Der skal jeg bare slappe mere og mere af. Meget mere af i stedet for. Dumte mig. Oj, ja tak. Lidt heldig, vi opstopper den der, men vi tager det altså med. Let's go, my man Pelé. Ligger den ind til Mbappé, der scorer sit fjerde mål i den her kamp her. Han er sindssyg. Så kører vi bare Salah. Okay, Robertson er åbenbart også fucking hurtig der. Har den med alligevel her. Finder en Mbappé. Videre til Pelé her. Prøv at afslutte den ud fra der. Godt taget af Van der Sar. Ah, det er godt spillet. Stærkt spillet, men også endnu stærkere taget af Van der Sar. Ja, okay, se igen. Gensatser vi. Der troede jeg så trods alt, at vi havde lidt mere styr på den. Der har vi så ikke her. Messi kommer ind, der er det. Puh, er det godt lavet, mand.
Jeg har godt spillet med modstandere. Pelé lægger den ind til Messi, ind til Giggs. Vanvittigt taklet. Han fik så lidt rødt kort til Giggs. Jeg tror så, at det var fordi, han flækkede min spiller bagfra, mens han havde bolden. Nå, men fair nok. Stærkt spillet her. Videre til Mohamed Salah. Lille curler der, og han sætter den ind til 5-1 til os. Det der, det er bare et godt mål. Det er altså bare et klassemål. Og det er det, han kan med sin venstre skøjt, Mohamed Salah. Altså, der sidder den der bare. Der er ikke noget at komme efter der. Hvad i alverden har min modstander gang i? Og der bliver flot af, at det er 6-1. Vinder vi altså med i den første kamp her, vel at mærke. Wow! En afklapsning, vi fik sat ind. Der 6-1, som sagt, den var pæmme med 4 kasser i alt. Fuldstændig vanvittigt. Får så lige 2 mål med til sidst. Også godt mål af Salah, og så et meget komisk mål af Pelé. Men altså, det der, det æder med en god start. Næste hold, vi støder på her, det er altså et således hold her. Okay, igen, også en med Zanetti ned på vensterbakken der. Ellers så har han altså Desailly på CDM. Pirlo, ny iconkort der på CM. Og sådan generelt et fint nok hold. Modstanderen ligger sgu egentlig også godt ud her. Han spiller virkelig hurtigt, min modstander her. What? Jeg kunne overhovedet ikke følge med der, mand. Det var som selv mit hold kunne ikke følge med der. Hvad sker der lige, mand? Det var sådan, okay, jeg smed bolden lidt dumt væk, men what? Ja, okay, fair nok. What? Ej, det er godt nok også. Jeg synes godt nok, det er vildt, den måde, han kommer igennem på nogle gange. Jeg har læst den der til Pirlo. Han kommer alligevel igennem. Det er for sygt. Det er eddermame for sygt. Vi ser en Pelé i dybden her. Ja, vi kommer igennem lidt heldigt måske. Kommer ud med målmanden der. Opsnapper den igen med Mohamed Salah. Videre til Mbappé, der vender rundt. Og der skal være mål, Mbappé. Så tæt på. Den havde jeg egentlig læst til Desailly, den der, men jeg timer ikke lige min tackling godt nok. Stærkt spillet af ham til gengæld. Godt taget, Fantasar. Mega vigtigt vundet her. Hvorfor fortsætter Pelé ikke sit løb, altså? Okay, vi får den så med lidt heldigt der. Mbappé, kom ud med målmanden. Det er godt taget af ham. Nej, hvad? Nej, han kommer sgu igennem der. Det er bare løgn. Han kommer bare ikke igennem der. Han kommer bare ikke hele vejen igennem. What the hell, man? Stærkt taget, Fantasar. Edderman kan godt spille det her, Pelé. Så skal der bare afsluttes, Pelé. Kom igen. Shit. Hvor er det godt taget. Hvor er det godt taget, Vandesar. Ja, det er skidt. Jeg lover, han vil bare ned og trække tiden ud her så småt. Det gør han faktisk ikke engang, han spiller den. Okay, det er godt spillet, det der. Fuck. Ja, der bliver nok sgu nok ikke så meget at komme efter her. Så skal vi i hvert fald køre et hurtigt kontra nu. Det får vi så ikke muligheden for. Han får et nyt. Okay, bliver det målspark? Det bliver sgu et målspark, det her. Så skal det altså være lige nu her. Vi snakker lige nu her. Men mindre dommeren fløjter af. Han fløjter sgu nok af her. Hvor er det til grin, vi taber den kamp der, mand. For helvede. Det er virkelig, virkelig, virkelig en uretfærdig måde, vi rører ud på, synes jeg. Ikke fordi, at vi som sammen spiller en vanvittig god kamp. Men det gør min modstander godt nok heller ikke. Jeg synes, det er virkelig, virkelig lige. Vi har nogle store chancer. Han har lidt flere skud, fair nok. Men det er så også klart, når vi var nødt til at sætte til sidst. Det var der, mest af hans chancer faktisk kom. Men det gør nok irriterende, at hans mål kommer på den her lige til at starte med. Hvor, ja, jeg aner ikke, hvor det der hul i vores hold, eller i vores forsvar kom fra. Og så er det simpelthen Desailly med, skal jeg lige sige, 53 i skud. Sparker den der ind, og så ellers derfra, så kan vi bare ikke få penetreret hans forsvar, og vi får nogle chancer, vi skal egentlig også score på et af dem. Sådan er det. Virkelig, virkelig, virkelig træls, vi er ude på den her måde her. Jeg synes, min modstander var en god spiller, det var slet ikke det, men det var virkelig en lige kamp, og jeg føler godt nok, at han får det der mål til 1-0 til at starte med. Det er egentlig det, der ødelægger lidt kampen, fordi så kan han bare løbe rundt og egentlig mere eller mindre trække tiden det meste af kampen. Anyway, sådan er det. Det vil så sige, det er min tredje draft, jeg laver på den her kanal her, i FIFA 20 selvfølgelig. Og det er tredje gang, vi rører ud i anden runde.
Jeg vil så også sige, de to første gange, det er faktisk vildt, at vi røg ud i anden runde med det her draft også, fordi det var eddermame godt. Men igen, det er jo så også bare FIFA 19 eller FIFA 20 i en nødskal, smadrer vores første modstander, møder den næste, han kommer foran 1-0 i starten af kampen, kører den bare stille og roligt hjem. That's the name of the game, men vi får i hvert fald nogle pakker her, vi skal have åbnet. Og altså i sidste episode, eller sidste draft, jeg lavede, der fik vi Werner i en 5K-pack. Så altså, det kan sgu godt være, at vi tjener det hjem alligevel. Men sikkert en skam, vi får lov til at spille med, men det draft der faktisk, for det var virkelig, virkelig godt. Pelé var virkelig god, men jeg tror problemet var også lidt, at når man har Pelé på en offensiv midt, så er det også begrænset, hvor meget han kan gøre. Faktisk virkelig synd, at når vi endelig får lov til at prøve ham, så er det der, at vi har ham. Jeg ved selvfølgelig godt, at jeg kunne have sat ham op foran, men der har man så også bare Mbappé, som bare scorede 4 mål i første kamp. Så det er også bare sådan lidt, ja, det var sgu lidt svært. Sådan er det. Anyways, vi hopper ind til 5K-pakken her. Og ja, igen, jeg har svært ved at se, når det er bort eller ej. Så vi hopper sgu egentlig bare videre. Det kunne så være, der lå, ja, der lå sådan en Chris Smalling, fair nok. Og til sidst en 7,5K-pack her. Lad os se, det, igen, det kunne godt være, at vi var lidt heldige her. Vi satser. Vi ser, hvad der kommer frem her. Ikke et board, kan jeg se. Well, fuck you, yay. For sådan set, altså, vi får Joe Gomez. Det er godt kort, men han går desværre bare ikke rigtig for noget, faktisk overhovedet i forhold til, hvilket er lidt vildt, men fair nok. Ellers, ja, der var sgu ikke så meget andet at komme efter der, så vi sender bare resten til klubben. Men ja, det var altså det for den her draft her igen. Sindssygt ærgerligt, vi kan gøre det bedre, selv når vi bare smadrer vores første modstander sådan, at anden kamp, at der kan vi bare slet ikke få det til at hænge sammen. Det er vildt, det kan gå sådan nogle gange, men igen, min modstander var også, han var sådan en god spiller, og den første han var knap så god en spiller. Jeg ville ellers virkelig gerne have prøvet noget mere med det her draft her. Sådan er det igen. Jeg håber i hvert fald, at jeg nytter at se draften her. I hvert fald, jeg er virkelig, virkelig nytter at lave den. Specielt når man bare bygger sådan halv der. Altså, det bare kører fandme fedt. Og jeg kunne helt vildt godt tænke mig at prøve at lave nogle fede drafts. Så hvis der er stemning for det, så lad mig endelig høre, hvad I synes om det nede i kommentarfeltet. Udover det, så er det ikke mere at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.